Velkommen til. Jeg hedder Asbjørn, og jeg vil fortælle lidt generelt om ellære. Og for at forstå ellære, så er vi nødt til at kende nogle begreber. Det første, vi kigger på, det er spænding, og det er defineret som bevægelsen for elektrisk ladning, og har symbolet U, og er ligesom med enheden volt. Og det er selvfølgelig en SI-enhed. Det næste begreb, vi skal have fat på, det er strømstyrke, og det er defineret som den energi, der en strømkilde leverer per enhed, den flytter. Og den har symbolet I og måles med enheden ampere, og det er også en SI-enhed. Det næste begreb, vi skal styre på, det er effekt. Og hvis vi fx har en pære eller en anden komponent, så omsætter den elektrisk energi som produktet af strømstyrken og spændingen. Og det får symbolet P og med enheden watt, og det er også en SI-enhed. Det kunne også have været joule per sekund eller endda hestekræfter. Det sidste, vi skal have fat på, det sidste begreb, det er resistansen. Og det er et begreb, det er en konstant, hvis komponent af elektriske egenskaber bliver samlet i et tal. Og det har symbolet R og enheden ohm. Og den her komponent, det er en resistor, og det har den her karakteristik, og det er altså en lineær sammenhæng, den har mellem strømstyrken og spændingen. Og det vil den altid have. Når vi ved, at der er en komponent som f.eks. en resistor til stede, jamen, så ved vi, at der er tale om Ohms lov, som er opstillet således. Og Ohms lov, det er altså en sammenhæng mellem spændingen og strømstyrken. Og det er faktisk, selve betegnelsen Ohms lov er egentlig misvisende. Fordi det er ikke rigtig en lov, det er fordi begrebet er ikke gældende altid. Med den her lov, der kan vi altså, hvis der er en resistor, finde frem til spændingen. Men vi kan faktisk også, hvis vi nu kender to andre værdier, så kan vi også komme frem til nogle af de andre. Hvis vi fx vil finde modstanden, så isolerer vi den i vores bog her. Og så kommer den til at se således ud. Hvis vi vil have vores strømstyrke, så svarer det til U med R. Sådan der. Et eksempel på udregningen af en resistor, det kunne være f.eks. hvis vi har en spænding på 10 volt og en strømstyrke på 2 ampere. Jamen, hvad vil resistoren så blive? Så tager vi altså igen fat i vores Ohms lov herovre. Isolerer R i vores formel, det var R lige med U delt med I. Og indsætter altså vores værdier. U, det var 10 volt. Og I var 2 ampere. Og det giver så 5 ohm. Hvad så der? Vi lærer noget præcis i dag. Okay, det vi gerne vil vise jer i dag, det er hvordan modstanden af en tråd, hvordan dens længde afhænger af, hvilken modstand der er i den. Følg med her. Det vi har opstillet her, det er vores strømforsyning. Og så måler vi, hvor mange volt den har. Den har vi selvfølgelig sat i en parallelforskydelse med, hvordan tråden den går i vores kredsløb. Og vores voltmeter, som står i serie i hele kredsløbet. Vores tråd, den er 33 cm lang. Og ja, nu vil vi prøve at tænde og se, hvad de forskellige måler siger. Nu giver vi lige lidt power her, så se hvad der sker. Sætter vi den på 10 volt. Så er der styr på det. Jeps. Og der kan vi så se, at vi måler på voltmeteret, at vi har 92,5 millivolt, og i ampere, der er vi over på 93,8 i milliampere. Og når vi nu kender vores tal og værdier, så kan vi bruge vores formel, der hedder U er lige med R gange I, hvor vi så isolerer R, fordi det er modstanden af tråden, som vi gerne vil kende. Og så hedder formlen lige pludselig I divideret med U, eller U divideret med I, som så er lige med R. Nu har vi så udregnet U delt med I, som er lige med R, som i vores tilfælde er 0,98 ohm.
tråden lidt længere fra 34 cm til 52, hvilket så burde resultere i, at modstanden på det hele det burde blive større, da tråden er længere. Men se, hvad bliver det? Og nu har vi så opsamlet en masse data fra vores forsøg, og dem har vi så tastet ind og vil behandle her i Logger Pro. Følg med hernede på skærmen. Der har vi vores data herude, hvor vi har længden i meter herude, og vores modstand målt i milliohm her. Dem, og så kan man så se, det er ikke så tydeligt nede på vores graf, så vi autoscaler lige herinde i Logger Pro, hvor vi så får en noget mere synlig graf, og så vil vi gerne have, at det er point protectors, og gør vi ved at højreklik, og tryk graph options, så gør vi lige doing, og så får vi sådan her en masse prikker, og der vil vi gerne lige have lavet en gennemsnitlig linje af den, og der trykker vi på den her, og der kan man så se, at vores udvikling af modstand, den har været meget lineær stigning. Så ud fra det, så kan vi konkludere, at der er ligefrem proportionalitet mellem vores længde på tråden og dens modstand. Ja. Hvad så? Er I klar til at lære noget nyt fysik her? Det vi skal gøre her, det er, at vi skal måle modstandens forhold til, når man ændrer temperaturen. Og det vi har her, det er en kogekedel, hvor vi har en kobbertråd nede i en plastikpose, som er lagt ned i noget vand. Og her har vi en temperaturmåler, et termometer. Her har vi vores voltmeter og vores amperemeter, hvor vi så måler de to værdier og udregner modstanden til sidst. Imens vi skruer op for varmen og får vandet til at koge. Okay, vi starter ud med at tage starttemperaturen, som er 21,7 grader. Det er altså starttemperaturen for det vand, der er her nu, som ikke har startet elkæden. Og så vil vi gerne måle spændingen og strømstyrken for hver 10 grader, den stiger. Så kan vi ligesom udregne modstanden i forhold til det. Så er vi så klar til at starte elkedlen nu og lade den stige 10 grader. Det vil sige, at vi skal op på 31,7 grader, for vi laver næste måling af strømstyrke og spænding. Bam! Nu har vi så lavet forsøget færdigt, og det vi har gjort, det er, at vi har taget de resultater, som vi har fået fra vores amperemeter, vores voltmeter, og så har vi udregnet modstanden, ligesom vi gjorde i det forrige forsøg. Og det har vi så indtastet i Logger Pro, ligesom vi også gjorde i det forrige forsøg, og så har vi prøvet at lave en lineær sammenhæng. Men som I kan se, så er det blevet et lidt dårligt og upræcist forsøg. Det kan både skyldes aflæsningsfejl og temperaturmålingsfejl kan det også skyldes, og men det burde være en lineær sammenhæng, og det betyder, at vi så desværre har fået en korrelation på 0,6, hvilket ikke er helt godt, den skulle være oppe i nærheden af 1. Men vores pointe er egentlig bevist, at vi gerne vil have en lineær sammenhæng mellem temperatur og modstand, og at der er ligefrem proportionalitet mellem de to. Tak. Bam. Bam! Hvad var at der er ligefrem proportionalitet, at der er ligefrem proportionalitet. For alt det, så kan vi konkludere, at der er ligefrem proportionalitet mellem længden og trådens modstand. Prøv at sige proportionalitet.